Hej venner. Altså jeg ved overhovedet ikke, hvad jeg skal sige, fordi jeg har fået så meget mere støtte, end jeg overhovedet havde regnet med, eller tog drømme om. Så på under 3 døgn, så har jeg fået over 4.000 stemmer. Og jeg synes, det er mega vildt i forhold til at skulle deltage i Polarispressen. Lige nu, der mangler jeg cirka 1.300 stemmer op til hende, som ligger på førstepladsen. Og det er i morgen ved midnat, at vinderen bliver fundet i forhold til at skal deltage og repræsentere Danmark. Altså, så jeg håber virkelig, altså hvis I fortsætter med at dele og like og stemme, lige så meget som jeg har gjort det indtil nu, altså, så tror jeg altså, jeg når det. Ej, hvor er det vildt. Men ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Please, hjælp mig. I morgen midnat. Tusind tak. Det vil virkelig gøre mig glad. Allerede alle jeres stemmer af den her støtte har gjort mig fuldstændig glad, hvis det. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige.